Du har det ikke så godt. Ja, en fin lille en. Og den er helt blålig på undersiden. Ja. En lille juvenile. Hold da op. Hold da op. Rigtig fint. Stor oplevelse. Ej, det er rigtigt, den har et eller andet bag hovedet, og det ser ikke så rart ud. En skade af en eller anden art. Men den er godt nok fin. Oh. En fin lille levende en. Så vildt, Jens. Ej, mand. Rigtig wild. Hold da op. Ja, jeg når ikke at finde hende, men du har også rigeligt. Ja, der vil jeg være lidt tid på nu. Lige over bremsen, så. Det du af med ud af. Den virker rimelig trygt der ved situationen alligevel. Ja. Det var meget cool, at den holdt fast med halen i stedet for at springe slangekrogen. Ja, helt sikkert. Godt nok en fin lille en. Yoga. Ja. Har sådan lidt samme hoved, ikke? Jo, faktisk. Men det er jo også en sno i yogaen der. Men det er rigtigt med de der lidt større skæld der på hovedet. Helt sikkert.